Vi er kommet fra ingenting tilbage i 2002, hvor vi åbnede, hvor ingen af os vidste noget som helst om førerløs metro. Og så til der, hvor vi er i dag, hvor vi leverer vedligehold på alle systemer og på tog, og samtidig på et sådan niveau, vi kan sælge vores viden ud af huset. Uanset om man er tekniker, eller man er steward, eller man sidder i kontrolrum, eller i kundeservice, eller administration, så gør vi, hvad vi kan for, at vi har en kultur, der gør, at vi arbejder hen imod det samme mål, at sørge for, at vi leverer det bedst mulige produkt til vores kunder. Vi har rigtig meget uddannelse, og vi har mulighed for at dygtiggøre os, hvilket også er nødvendigt for at kunne nå på det høje niveau, vi er på, men også for at holde engagementet. Når vi laver uddannelse, så gør vi det så bredt som vi overhovedet kan, for at få så mange faggrupper sat sammen som overhovedet muligt. Virksomheden gør rigtig meget for, at vi kommer til at trives bedst muligt med det, vi nu arbejder med. Den kultur, som vi har bygget op igennem mange år, er også den, vi gerne skulle have til at være som en fælles kultur for hele virksomheden. Det tværgående arbejde er rigtig vigtigt for os. For eksempel, hvis en steward opdager en fejl ved et tog, så tager stewarden kontakt via radioen til kontrolrummet, som sørger for, at det kommer ind i vores vedligeholdelsessystem, så næste gang toget kommer på værksted, så bliver den fejl, der nu måtte være, udbedret. Vi har rigtig meget fokus på sikkerhed. Sikkerhed på alle måder. Det gælder både den jernbanesikkerhed og elsikkerhed og arbejdsmiljø og alle andre forhold, der har med sikkerhed at gøre. Uden den høje fokus på sikkerhed, så går det bare ikke. Dagligdagen er med meget smil på, højt humør, og der er en entusiasme, som gør, at nye medarbejdere bliver lynhurtigt smittet af den entusiasme. Vi spørger dem jo efter et stykke tid, hvordan var din første tid i Metro Service? Og det første, der altid popper op, det er, alle mine nye kolleger er glade, og de er glade for at se mig, og de hilser på mig, som om vi havde kendt hinanden i 10 år.